Kom her, skal jeg kurere dig. Forstår du? Der findes to effektive kurer mod søsyge. Og den ene, det er den her. Jeg lærte den af en gammel styrmand. Han var også fra Aalborg. Den skal tømmes. Skipper sætter pris på, at jeg har lægejobbet her ombord. Han tror, man kan kurere søsyge med piller, men pillerne, de sløver bare. Det hjælper faktisk. Den anden kur forudsætter, at man kan få fat i en dame, så man kan få suttet den af. Det passer ikke. Kunne godt det så. Jeg har selv prøvet det. Du ved, på en af de norske både, hvor der er damer ombord, ikke? Nede i Biscayen, der røg jeg på den. Det kom helt nedefra og op efter. Ned, fat i en af jomfruerne, ind på kammeret. Ja, hun strittede lidt imod, du ved, men jeg tog godt fat, ikke? Så kom jeg ind, satte mig i stolen, knappede ned, og så hæv jeg hovedet ned og skreg, sut for helvede! Ja, jeg holdt hende i ørerne. Og hun suttede. Ja, det distraherer, forstår du, så jeg blev kureret næsten med det samme. Det er jo vold. Vold? Hun kunne sgu da lide den lille dame.